Hej YouTube. I dag vil jeg lave endnu en lille video på Minecraft Let's Play. Og jeg har fået lavet en masse ting, mens var jeg ikke optaget. Jeg har blandt andet lavet det her. Sådan at der er kister heroppe og sådan nogle ting. Og så her nede under har jeg gjort det lidt mere hyggeligt med kister og til random ting og nogle furnace og en crafting table. Og så gik jeg hen efter nogle får, og så klippede jeg, eller nej, så dræbte jeg fårene med øksen her. Og fårene, jeg mener, hvis de var den der vej et eller andet sted. Og så har jeg også fået lavet det her. Her vil jeg vise alle tingene, jeg vil lave i den her Let's Play. Så jeg tror lige at vise det her. Nu kan I se alle tingene. Så gør jeg lige sådan her. Så kan I trykke pause, hvis I vil finde ud af, hvorfor nogle af tingene, eller hvad jeg vil lave inden under det. Sådan. Men det er i hvert fald de ting, jeg vil lave, der står her på. Så ja. Men jeg tror egentlig, jeg vil gå ned og mine lidt. På grund af, at jeg gerne vil finde nogle flere diamanter og jern og sådan nogle ting. Og ja. Og det tror jeg egentlig lige så godt, vi lige kan komme i gang med at gøre. Så går vi ned i vores mine her. Sådan. Den har jeg ikke vist jer før. Så nu kan I se den. Her er minen. Og når jeg miner, så plejer jeg bare at mine sådan lige ud her. Så hvis jeg er heldig, så finder jeg nogle diamanter. Så det tror jeg egentlig lige så godt, vi kan komme i gang med. Og hvis vi er heldige, så kan vi finde nogle diamanter. Jeg vil mindst finde 3 diamanter, inden jeg går op igen. I hvert fald. Jeg kan høre lava. Det var der her. Er der en lille grotte her, eller hvad? Der plejer jo meget tit at være diamant ved siden af sådan. Men ja, jeg synes ikke lige, jeg kan se nogen sådan. Der var noget redstone. Sådan. Jeg gad godt, at jeg snart fandt nogle diamanter. Nå, så gik den i stykker. Der var noget jern. Det skal vi have.
det noget hernede? Så tager jeg bare det her. Sådan. Og graver videre. Mere redstone. Kunne vi ikke finde nogle diamanter i stedet for? Og noget lapis lazuli. Mere. Undskyld, jeg er lidt stille, men det er fordi jeg koncentrerer mig om at prøve at finde nogle diamanter. Kunne vi ikke lige finde nogle diamanter, inden den her går i stykker? Jeg kan lige høre noget lave, så det vil jeg lige prøve at se, om jeg kan komme hen til her. Ej. Så går den i stykker. Ved I hvad, jeg pauser lige videoen, og så går jeg op og laver nogle pickaxe. Så nu pauser jeg videoen. Sådan. Nu har jeg lavet pickaxe igen. Vi prøvede at se, om vi kunne finde diamant, eller finde noget lava. Der plejer jo at være diamant ved siden af det. Er det nede under os her? Nå. Vi bliver ved. Vi vil finde nogle diamanter. Lavaen, den er altså herovre. Jeg kan høre den. Nå. Det tror jeg ikke, vi kan finde.
passe, vi ikke kan finde diamond. Mere, ja. Net diamond. Yes. Og der er ikke lave nedenunder. Er der kun én? Ja, der er 2. Godt. Er der mere? Er der ikke mere end 2? Jo, der er 4. Fedt. Okay, jeg tror bare, vi skynder os lige at tage det. Sådan. Sådan. Der er mere end 4. Der er 5. Yes. 5 diamanter mere. Godt. Lad os lige tage det her jern, og så går vi op igen. Sådan, op igen. Læg. Sådan. Fem diamanter. Det var godt. Så har vi 7 diamanter alt i alt. Og så skal vi prøve at se, om vi kan lave et enchanting table nu. Og lave en portal til neder, og sådan nogle ting skal vi lave nu. Tror jeg. Men hvis vi skal lave en enchanting table, så skal vi i hvert fald have nogle bøger. Men det har jeg bare ikke taget, eller det har jeg ikke nogen af. Jo, jeg har den enchanted i, men den tror jeg ikke, man kan gøre det med. Så det skal vi lige have fundet ud af, hvad det er, vi gør. 7 diamanter har vi. Det var godt. Jeg tror lige, jeg smider noget af mit sten op i kisterne her. Hvad er det så, vi skulle lave? Så laver vi en diamond pickaxe her. Bam. Diamond pickaxe. Godt. Eller hakke. Ind med det. Jeg tror, at vi skal... Eller jeg vil prøve at se, om jeg kan finde en ko nu. Så kan vi dræbe den, og så hvis vi er heldige, så kan vi få noget læder. Så jeg tror, der er meget herover af. Der er mange dyr herover af. Au. Sådan. Der er nogle grise herovre. Det er ikke en sump, der er derovre. Nå. Der er også nogle kyllinger her. Hvad er det? Nå. En ko! Ja, fedt. Er der flere? Ja, der er flere. Godt. Jeg troede faktisk ikke, der var køer på det her map. Nå. Vi dræber lige den, og så hvis vi er heldige, så får vi noget læder. Læder. Yes, et stykke læder. Det var det, vi skulle have. Så skal vi også finde noget sukker. Er det rundt omkring her? Jeg mener, havde vi ikke noget sukker på et tidspunkt? Det mener jeg, vi havde. Der er ikke noget herovre. Nå, der er en ko. Der, ja. Hold op, jeg er blind. Sådan. Yes. Skal vi prøve at se, om vi lige kunne nå at få lavet en enchanting table i den her episode. Møv, siger de bare.
Det var herover, mener jeg, hvis det var, vi boede. Hold op, der er meget kaktus her. Au. Vi bruger bare lige det her. Det skal vi også have meget af, sukker. En bog. Og så har vi diamanterne. Så skal vi bare lige ned og hugge noget obsidian. Og så når vi har fået 4, så går vi op igen. Og så laver vi en enchanting table, og så enchanter vi pickaxen, og så får vi 10 obsidian mere. Og så kan vi også lave en nederportal. Men så ved jeg ikke helt, om vi skal gå i neder med det samme. Det var godt nok dumt, at jeg gik her. Jeg skal jo have noget vand, hvis jeg skal gøre det. Hvor er jeg dum. Så går vi op igen. Op igen. Og så laver vi en spand, og så tager vi vand i den, og så laver vi obsidian. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at lave flere ting, imens det er, jeg ikke filmer. Det tror jeg ikke, jeg kommer til. Så ja. Så tager vi det her med os nu, fordi så kan vi lave det dernede. Og det var en spand, vi skulle lave. Det var her. Sådan. Og så går vi ned igen. Nej, vi skal lige lave en spand først. Spand, sådan, yes. Så skal vi ned. Jeg skynder mig sådan lidt nu, men det er fordi, jeg gerne vil nå at lave mere end bare mine i den her episode. Men jeg ved faktisk heller ikke, hvor lang tid der er tilbage på den her episode. Så... yes. Sådan. Har vi ikke 4? Jo, det har vi. Så kan vi lige lave sådan en her. Så sætter vi den der. Så gør vi sådan her. Og sætter bogen op i toppen. Sådan. Enchanting table. Tror jeg, vi sætter den der og enchanter den her. På 8, tror jeg. Der var der en 8. Skal vi tage den her? Håber det er noget godt. Ja, det er godt det der. Det er rigtig godt. Det tager vi lige.
Det var godt nok en god enchant, vi fik der. Nu behøver vi ikke være bekymret om, at vi får dem her. Sådan. Det her, det skal vi have 10 af, mener jeg vist der. Så kan vi lave en nederportal. Ja, den fik vi. Hvorfor må jeg ikke få den? Sådan. Så skal vi også have den her. Sådan. Så har vi 7. 3 mere. Sådan. 2 mere. Vi bliver ved indtil vi har fået en nederportal i hvert fald. Ja, sådan, ja. Var det 10? Ja, det var det. Så tager vi vandet med. Så går vi op igen. Ja, vi har alting, ja. Men så har vi gjort 2 ting fra vores tavle i dag. Eller i den her episode har vi gjort det. Så det er jo godt. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle lave, når der ikke er flere ting på den tavle her. Men det tror jeg, der går lang tid til. Prøv at se, hvor mange ting der er der. Nu hvor vi er her, kan vi lige fjerne den her. Jeg ved ikke, om jeg stavede rigtigt til enchanting table. Men ja. Sådan, det var den, vi skulle have. Portal til nede, sådan. Hvor skal vi sætte den? Det skal være lidt langt væk. Her sætter vi den. Der og der. Sådan. Er I klar? Nu sætter vi den, eller nu gør vi det. Fedt. Det var portal til nede. Men den går vi ikke ned i nu. Det gør vi først i næste afsnit. Så ja. Nå, 2 ting for den her. Det var da godt. Jeg tror, vi sætter den her for nu. Men vi skal også have bøger rundt om den. Men ja. Jeg tror egentlig ikke, der er mere at sige for den her episode. Så indtil næste gang. Så hvis I synes videoen den var god, så like. Ja. Og så må I også selv skrive kommentarer nede i kommentarfeltet om hvad I synes jeg skulle lave af bygninger og sådan. Om jeg skulle lave noget nyt eller sådan nogle ting. Hvis jeg gider at gøre det. Og ja, så tror jeg ikke rigtigt der er mere at sige. Så indtil næste gang. Hej hej.